aften og velkommen til Nvidias regnskab for andet kvartal 2024, som jeg vil gennemgå her i dag i Børssnak episode nummer 3. Nvidia de lagde regnskab her i dag kl. 23, set den er lidt over nu, hvor de egentlig leverer et regnskab, som egentlig slår forventningerne, men aktien den dumpes af investorerne. Og men først så vil jeg lige kigge på det her regnskab. Og som vi kan se, så er deres omsætning på de her 30 milliarder dollars. Og det slår faktisk deres forventede omsætning med næsten 1,5 milliard dollars. Og man kan se på marginerne, der har de faktisk en forbedring. Nogle få basale basispoint. Og og deres EPS, som folk de så har kigget efter, der slår de den med 0,03 dollars, 3 cents. Så alt i alt sådan et meget lunkent regnskab for Nvidia. De beskriver os, som man kan se hernede. Lidt andre ting i stedet for bare hårde tal. For eksempel deres datacenter, de går faktisk bedre, som man kan se her, med at andet kvartals omsætning var på rekord 26,3 milliarder dollars, op 16%, ja, og så videre. Så inden for deres data, der slår de faktisk virkelig, får de virkelig slået igennem. Og så også det her Blackwell Systems, som jeg vil komme ind på her lige om lidt. De har de snakker faktisk også om et aktietilbagekøb på hele 50 milliarder dollars i løbet af næste kvartal. Og det bør jo sende aktien opad lige umiddelbart, men som I kan se, så har de altså dummet den indtil videre. Man kan se, hvis man kigger herinde på Yahoo, de har faktisk helt nede med minus 5,5, så den er lige lidt hurtigere end Saxo. Du kan lige prøve at se på aktien herinde. Det var et meget hårdt, meget pludseligt fald, så Nvidia efter markedets lukning. Vi ser ved Key Events. Den havde egentlig faldet i løbet af dagen op til regnskabets udgivelse, og så fuldstændig bomber den herned, og sådan så hurtigt op igen heldigvis. Jeg tænker, det er nok bare nogle, man kan se nogle ordinære salg til at starte med, og så er det så blevet forstærket af short sellers. Prøv at se, der er ramt stop loss for eksempel her omkring kurs 126 er det faktisk, omkring de 126,5 dollars. Og nu der er den jo fuldstændig bumpet ned i forhold til hvad den var før. Så Nvidia er ude i man vil ikke kalde problemer, men de skuffer. Og på Blackwell Systems, så deres deres nye chip, hvis der man kan kalde det, lige prøve at finde den her. Der skuffer de på den, fordi de ikke er hurtigt nok ude med den. De har meldt om problemer i forhold til produktionen af den, og forventer først at få den
Prøv lige at finde den her. De finder også at få den ud og være profitabel i 4. kvartal i år. Prøv at se. First quarter. Faktisk kan jeg ind på deres hjemmeside i stedet for. Kommer vist ikke her lige nu. Nej, den har de ikke lige kunne finde. Men ja, Nvidia, altså virkelig en stærk aktie i 23 og især i 24, hvor den virkelig har været dominerende for markedet. Og det stiller også op til debat egentlig om, hvad markedet det gør nu. Altså markedet har været lidt i dødvande den her uge her. De sidste 3 handelsdage. Og egentlig bare ventet på markedet, hvor du kan se. Gud. Kommer ind på S&P 500 her. Du kan se, så er der for den sidste uge, så har der bare været fuldstændig dødvand i markedet. Og der har bare været flat og været afventende på Nvidia. Så ja, det er lidt svært lige at vide, hvor markedet nu skal hen. Fordi det kan ikke tænkes, at det skal svært ved at tænke, at det skulle helt ned. På grund af det her. Altså de slår på omsætningen. De er blevet bedre på marginerne. Deres EPS er steget en lille smule, men det viser bare, at forventningerne, der var, som de analyst ratings, de har været for konservative i forhold til mange af investorerne, som har set op efter et vanvittigt kvartal, men det er det ikke helt blevet i forhold til forventningerne. De klarer sig også sindssygt godt, men det er simpelthen enorme forventninger, der har været til dem, og dem leverer de ikke helt på. Så ja, det er lidt svært lige at vide, hvor den skal hen nu. Nvidia, jeg tror godt man kunne forestille sig, at der vil være en del dødvande i den her det næste stykke tid. Jeg prøver at kigge på Nvidia. Jeg tror godt man kunne forestille sig noget på Bollinger Bands, med at de kunne blive tyndere og tyndere det næste stykke tid, på grund af den her usikkerhed. Prøv at se her. Så jeg tror egentlig, at volatiliteten vil blive formindsket igen. Altså som man kan se, så bliver den stram her igen, ender den op på grund af volatiliteten. Og så vil jeg selv byde på, at nu er den brudt lidt ud nu. Så vil den måske fortsætte lidt længere ud i, men den vil komme tilbage og trække sig sammen igen. Men ja, et regnskab, der egentlig skuffer lidt på den måde, at det egentlig ikke er sådan super spændende. Altså, det havde selvfølgelig været mest spændende, hvis de bare havde taget igennem forventningerne, og aktien havde steget 10-15%, hvis det overhovedet næsten er muligt, når den er steget så meget. Men samtidig skulle jeg også måske være lidt sjovere, så var faldet en masse, men hvis det skete lidt. Men nej, Nvidia er lidt i dødvandet. Jeg tror godt, man kan kalde det lidt. Hvis man kan kalde det minus næsten 6% det. Men det bliver spændende at se, hvor den er nu. Og for at være helt ærlig, altså, hvis de kan få den her Blackwell Systems, som er virkelig, altså beviser, at Nvidia, de er langt foran AMD og alle deres andre konkurrenter.
altså så tegner det jo sindssygt godt. Altså de virkelig har den her mode her, som Warren Buffett jo vil kalde det, ikke? Men det er jo også fugle på taget. Men det må vi se, det bliver spændende. Jeg vil smutte i seng. Undskyld for en lidt rodet video, hvor jeg ikke taler helt igennem. For jeg er rimelig træt. Så det blev lidt en rodet video sprogmæssigt. Jeg håber, man kunne følge nogenlunde med. Det er ikke bare alt for slemt. Men tak for i dag. Godnat. Hej.